Goddag. Jeg vil i den her video lave en videoanalyse af min egen sprintstart. Formålet med analysen skal være at finde ud af, hvad jeg gør godt, og hvad jeg kunne gøre bedre. Jeg vil starte med at vise hele videoen, og dernæst klippe den op i stykker, som jeg så vil analysere bid for bid. Til at starte med skal jeg sige, at det er optaget med et high-speed kamera, så 1 sekund i virkeligheden svarer til 10 sekunders video. Jeg har valgt at dele min videoanalyse op i 3 dele. Den første, som jeg kalder på pladserne, den anden, som jeg kalder færdige, og den tredje, som jeg kalder start. På pladserne og færdige er 2 statiske øjeblikke, hvor jeg vil lave analysen på stillbilledet, og i punktet start, hvor jeg vil lave en bevægelsesanalyse i det, jeg trykker ud af startblokken, altså i den dynamiske bevægelse. Til at starte med har jeg punktet på pladserne. Vi ser her, hvordan at armene holdes lodret. Der er cirka en skulderbreddes afstand imellem. Ryggen rundes let. Der bliver altså ikke spændt op i ryggen, men der bliver slappet af. Og hovedet hænger med øjnene kigget ned på startlinjen, så der ikke er nogen spændinger i nakkemuskulaturen og den øverste del af ryggen. Man kan diskutere, om vægten allerede i den her fase burde hænge ud over armene, således at skuldrene havde været en lille smule længere fremme. Men I vil se, at når jeg går fra positionen på pladserne til færdige, bliver vægten altså trykket længere ud over. Hvis vi nu kigger på positionen færdig, vil jeg igen påpege, at vægten ligger fremme over skuldrene. Det vil altså sige, at hvis vi nu fjernede armene, så vil kroppen ryge fremad. Vi kan også se her, at endens position er højere end skuldrene, og det vil altså resultere i, når vi trykker ud, at vi får et lavere tyngdepunkt. For lige at opsummere, vil tyngdepunktet altså blive holdt lavt, når vægten ligger ude over skuldrene, og enden ligger højere end skuldrene. Og så til et andet fokuspunkt, vi har i positionen færdige, og det er vinklen på knæledene. Så lige prøve at indsætte vinklen på hvert knæledene. Så vil vi se, at vinklen på det forreste ben ligger på 89 grader i knæledet, hvor at man optimalt set siger, at det skal være 90 grader. Så det ligger inden for det optimale. Mens hvis vi kigger på vinklen på det bagerste ben, altså det højre ben, vil vi se, at vinklen her ligger på ca. 105 grader. Optimalt set siger man, at vinklen skal være på ca. 120 grader, så det her det afviger altså lidt fra det, der står i bøgerne. Jeg vil dog alligevel mene, at der inden for sprintstart også ligger en del i personlig tilpasning. Man kan sige, at hvis lårstrækkeren, altså agonisten i den her bevægelse, er meget stærk og meget eksplosiv, så vil man typisk kunne starte smallere og have den fordel, at man kan arbejde en lille smule længere med begge knæstrækkere og derfor starte med en større kraft. Nu vil jeg gå over til starten, som er den fase, hvor man trykker ud af startblokken. Man går altså fra den her position i færdige til at trykke sig ud. Og der er nogle ting, der er vigtige at observere. Hvis vi begynder at tage det billede for billede, så vil jeg sige, at den første ting, vi kigger efter, det er, om at forreste ben bliver strukket helt igennem. Vi kan se her. Det aktive bentræk med højre benet, altså det bagerste ben. Det kraftige diagonale armtræk, som vi ser her, kunne måske ønske, at det var en lille bitte smule kraftigere, altså at den bagerste arm blev strukket en lille smule højere op. Men vi ser her,
den fulde udstrækning på vej ud af startblokken. En anden ting, man også kunne lægge mærke til, som jeg godt kunne have tænkt mig, det var, at det bagerste ben her, det var blevet trukket en lille smule tættere på banen. Man kan sige, at det er en længere bevægelse, at det skal op i en kurve, end hvis det var blevet trukket lige hen, og så kunne blive sat i med det samme. Men vi ser her, hvordan det bliver sat i. Overkroppen, som stadig holdes nede, som også gerne skal holdes nede de første 20-30 meter af sprinten. Så for lige at opsummere her til sidst, hvad det er for nogle ting, som jeg har agtaget og godt kunne tænke mig, der blev gjort bedre, så skulle det måske arbejdes lidt med vinklen her på det bagerste ben. Jeg skal finde ud af, i hvilken vinkel er det tilpasset til mig for at være det bedste. Derudover så selvfølgelig et fokus på det her sted, hvor at man kan sige, at det bagerste ben bliver trukket meget højt, i stedet for at blive trukket mere hen ad banen. Og den anden ting, det er så det her armtræk, som man måske godt kunne ønske, der kom endnu mere kraft på. Her til sidst, til at slutte af med, vil jeg lige prøve at gå over en video, hvor at jeg er oppe i tempo. Jeg ved, at starten er ikke det, jeg har flest problemer med, men selve løbestilen er noget, der volder lidt flere problemer. Især i slutningen af 100 meter løbet, hvor at jeg har en tendens til at have en dårlig løbestil, fordi at jeg simpelthen syrer for hurtigt til. Vi kan se her. Øvelsen er dog en øvelse i maksimal fart, så selve videoklippet fra siden, hvor det er nemmest at analysere, det er kun efter en 40 meter. Og der begynder problemerne ikke at volde sig helt så slemt endnu, men man kan dog stadig se antydningen til det. Jeg lige prøver at stoppe den her. Jeg vil se her, at der bliver løbet en lille smule lænet bagover. Så gerne, at overkroppen beholdt en lille smule længere fremover. At knæene blev trukket en lille smule højere op. At trækket med benet fremover af, der blev flekset lidt modsat i foden. Altså foden, den prøvede at skabe en kortere stang under sig, som man skal svinge op foran sig. Så ved at flexe opad i foden, det ses tydeligt her, at der gerne måtte have været lidt højere tyngdepunkt. Det blev løbet en lille smule lavt. En lille smule lavt hængende. En af de ting, der er positive, er, at benet bliver sat i, sådan så at der både er tid til at arbejde med baglåret, men også med forlåret. Altså sådan, så der både kan blive trykket og skubbet i løbestilen. Jeg tror så, jeg kom til at sige trykket og skubbet. Jeg mener selvfølgelig trukket og skubbet. Man trækker med baglåret aktivt i sprinten. Det her, det var så min sprintanalyse. Jeg er glad for, at I så med. Hej hej.